Siden britterne i 1763 officielt smider franskmændene ud af Quebec, har provinsen været Canadas lidt sære franske fætter, der ikke helt kan indordne sig. Bare navnet Montreal er en fornærmelse her på stedet. Her hedder byen Montréal. Quebec har to omgange stemt om selvstændighed, og begge gange blev svaret et spinkelt no. Men i store dele af Quebec banker hjerterne fortsat højt for løsrivelse, og ham, der går forrest i løsrivelseskampen, er Paul Saint-Pierre Plamondon, som så alligevel ikke sværger 100% til det at tale fransk. Parti Québécois. Hej. Velkommen til Parti Québécois. Jeg går direkte ind i manden selv. Okay, men det vidste jeg ikke, men velkommen. Kom. Jeg vil bare gerne høre, hvordan kan det være, hvorfor kan du tale dansk? Det er spændende. Jeg har været udvekslingsstudent i Sønderjylland i Varnes nær Åbenrå. I Åbenrå? I 94. Ja. Ja. Så det er 28 år siden. Men jeg holder kontakt med min værste familie i Sønderjylland stadigvæk. Så sammen med min værste søster ringer jeg i Danmark og siger jeg, den danske TV kommer i Quebec, og jeg vil forklare, hvorfor vores projekt, som er Quebecs independence, er vigtigt og spændende. Kan du hjælpe mig? Og så har vi begyndt at øve lidt på dansk, så at jeg kan forklare det, som jeg vil sige. We'll give it a try. Okay, and then I can say to you, now I'm going to ask you in Danish. Are you ready? I'm ready. Yeah. Let's go. What's the difference? Hvad er forskellen mellem Quebec og resten af Canada? Ja, det er noget vigtigt, hvis vi vil forstå, hvorfor Quebec vil blive uafhængig af Canada. Så Quebec er et samfund, der adskiller sig fra resten af Canada primært på grund af sit sprog og sin kultur. Quebec ønsker især at træffe helt andre valg end Canada, når det handler om miljøet. Canada tvinger os til at sende 2 milliarder dollar om året i støtte til Albertas oliesand, som er en af de mest forurenende industrier i verden. Og Quebecs indbyggere ønsker, at i stedet vi investerer vores penge i Quebecs egne grønne energisektor. Men det må vi ikke. Dengang du boede i Danmark, og du blev spurgt om, hvad er du? Altså, hvor kommer du fra? Hvad sagde du så? Det er det, som er problematisk. Fordi vi eksisterer ikke internationalt. Så det vil sige, at mange mennesker siger, man snakker fransk i Canada. Hvor? Ja. Men svarer du så, at du er fransk-kanadisk, eller siger du, at du er fra Montréal? Québécois. Jeg er Québécois. Det gør du. Og det er ikke sådan noget med, når du rejser ind i, ind i de andre provinser, så føler du lige pludselig, at du er i et andet land, eller hvad? Det er det. Jamen, føler du det også? Ja, selvfølgelig. Hvornår har du sidst været i Åbenrå og besøget? Jeg har været tilbage i Danmark. Det var for 5 år siden, men jeg ringer til jul hver år. Thanks. It was a pleasure. Have a nice day. It's gonna take a bit of work.